Hej, jeg hedder Andreas. Er du Tuma? Hvis du mener du og jeg, så er det mig. Vi vil rigtig gerne ud at sejle. Vi har hørt, at du er byens bedste guide. Hey Tuma, Ham er jeg. så er vi klar til lidt eventyr. Jeg henter lige jeres bagage. Jeg er tilbage om 3 timer. Hold op med uret. Husk, I er danskere. I kommer altid til tiden, og gerne 5 minutter før. Vi har fundet nogle menneskeknogler. Du tror snart vel, de her dyrknogler? Nej, det er menneskeknogler. De lå begravet under nogle sten. Du lå den vel ved at grave, ikke? Nej, jeg har dem her. Vi skulle have nogle souvenirs, ikke?